Hej YouTube. I dag vil jeg så vise jer, hvordan man gør en Frost Mage rimelig meget bedre og laver dit boost, eller hvad man nu vil sige. Så ja, jeg vil starte med at vise mit talent i Frost. Så starter vi med den her. Den synes jeg selv er god, fordi at når du bruger den, så kommer den herop som buff, og så kan du bare fyre en af lige med det samme. Sådan der. En anden ting, du kan så bruge din Frostbolt til at heale dit pet med det. Og så er der den her. Det er et helt normalt skjold. Ganske normalt skjold. Som bare giver mig 96 i absorbing damage. Så er der Ring of Frost. Som ligesom... nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde den. Den bruger jeg ikke ret tit. Den bruger jeg faktisk overhovedet ikke. Som så sætter sådan her under personen, og så bliver den så deep freezed. Den er jo egentlig ret god, men bare ikke i PvP, som jeg spiller. Så man kan godt sige, at det her det er en PvP-guide. Den næste er den her, den du healer dig med. Og den healer 30% af dit maximum life, eller health, eller ja, af dit liv. Sådan her. Yes. Så er der Frostbomb, som er ret god. Og jeg viser, hvad den kan lige om 2 sekunder, fordi at så viser jeg nemlig mit burst, eller boost, eller yes. Og så er det her skjold. Det bruger jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvad det gør. Helt ærligt, det ved jeg ikke. Men yes, det var ligesom det. Så er der glyphs. Jeg har ikke de helt rigtige glyphs. De små glyph her, det er bare nogle, jeg har taget for sjov, kan man sige. Det er ikke nogen, man skal tage efter. Den her, til gengæld, den er vigtig. Fordi den kan du nemlig heal dig med. Så du ligesom gør sådan her. Den er ret smart, fordi hvis du deep freezer en, så kan du ligesom stå her og heal dig foran ham i PvP. Den her, den gør også bare din buff, altså en du har hernede, Ice Venge, bedre, og derfor har jeg den også. Og det her, det er bare mit pit. Den ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad jeg gør. Men de der to, det er i hvert fald ret gode. Hvis det var rigtigt, så skulle jeg også have en, der hedder Fire Blast, som gør, at din deep freeze hernede bare går ud med det samme uden at tænke. Normalt tænker, når du putter den på. Nu har jeg lige puttet mit pet på nuttet, eller hvad man skulle sige, på passiv, eller ikke aggressiv i hvert fald. Så nu går jeg i gang med at vise, hvordan man booster sit skade meget. For det første så har jeg, altså hvis du går op i PvP, så skal du købe Trinket, som ser sådan der ud. Den er ret smart at have, for den gør din, eller i hvert fald den sætter dit intellekt op ret meget. Så. Og så den der, som også giver den skade med, og så den der. Så det starter man ligesom med. Put dem på. Og så bruger du Frostbomb, den her, og så får du opgraderet den der, så putter du den på. Skyder du lige med den der hurtigt, og så skyder du den der. Og så har du fået skrevet ret meget. Så for eksempel bagefter, så kan du putte den der på, og så skyde den der af. Og så er der så BVA og lave dobbeltgænger og alt muligt. Totalt fucked up. Yes. Nå, det ved jeg ikke om var alting. Ja, det er det vel. Godt. Ses YouTube.